Chestnuts roasting. Jack Frost nipping at your nose. Til pandekerne, der har jeg brugt Peruvian hardwood fra Filcolana. Den her lækre karri eller pandekagefarve, og farven den hedder 136. Og garnet, det passer til pinde 4-5 stykker, og jeg er inde og strikke den på en pin 3,5. For jeg strikker noget fastere. Man vil gerne have den her pandekage her, den skal være strikket super fast. Og jeg strikker Magic Loop. Du kan også sagtens strikke på strømpepinde, men det her det er Magic Loop. Til det her magiske lykkeopslag, der har jeg min højre hånd herovre, og jeg har den korte ende her. Og så vikler jeg lige sådan en omgang her. Og så har jeg min lykke nu her, som jeg strikker min strikkepind ind imellem og henter garnet. Det var en maske. Den lange garnende har jeg nu med pegefingeren. To masker. Tre masker. Fire. Fem. Seks. Syv. Og den ottende her, den sætter jeg bare på som sådan en drejet lykke. Jeg skal nemlig bruge 8 opslag. Sådan der, eller 8 masker. Så har jeg min magiske lykkeopslagning. Og lige nu, der ser den sådan her ud. Men bare vent. Lige om lidt, så bliver det rigtig smart. Nu skal jeg lige have fordelt til min magic loop. Sådan der. Godt. Og den første omgang her, der ser det hele sådan lidt vakkelvornt ud. Det skal man ikke tage sig af. Du skal bare strikke det. Vi strammer det hele op bagefter. Så jeg strikker bare lige en omgang. Altså 8 masker. Jeg har fået garnnøglet ind midt i min magic loop. Det er hvad der kan ske. Sådan her. Så strikker jeg lige her igen. Det er de sidste 4. 1, 2, 3 og skal jeg lige se her. 4. Jeg kom til at lave et omslag. Men jeg ved jo, at det er den her lykke her. Den twistede lykke. Mit lykkeopslag, det var den sidste maske. Så kan jeg bare lige smide den der. Sådan. Det var den første omgang. Det kan være en fordel at sætte sådan en markør her fast i sit strikketøj, hvis man er i tvivl om, hvorhen omgangsstart begynder henne, når man lægger striktøjet fra sig. For lige om lidt, så har vi mange flere masker på pinden. Og denne her lille markør her, den er fra Coconuts, og det er en gave, jeg har fået fra NetWeDo. Sådan der. Og det er selvfølgelig en lille reklame. Nu skal vi have taget masker ud her, og vi laver den udtagning, der hedder strik i forreste og bagerste maskeled, den der hedder knit front back på engelsk. Så vi siger ret i den forreste her, og ret i den bagerste. Bum. Og det gør vi hele omgangen rundt, det vil sige, så vi får fordoblet masketallet nu her. Så det er hele omgangen rundt. De her strikkede pandekager her, dem fik Leia i sin julevante fra nissen. Åh, skubber jeg til, det beklager jeg. Her den anden dag. Det var hun rigtig, rigtig glad for. Hun elsker pandekager, fordi hun jo elsker Rasmus Klump. Hun har lige lært at sige elsker, hun er to. Jeg elsker pandekager. Og så får vi ellers pandekager med alt muligt på. Og pandekagerne, de kan jo også være en pizzabund, har hun fundet ud af. Fordi hun elsker også bare pizza. Det er klart. Hvilke børn gør ikke det? Sådan der. Så det er altså bare knit front back her hele vejen rundt. Og så bagefter, så skal vi have strikket, hvad hedder det, tredje og fjerde omgang. Altså to omgange. Og dem strikker vi bare helt almindeligt ret. Så det viser jeg ikke lige her. Så nu strikker jeg to omgang ret. Sådan her. Nu har jeg strikket to omgange, og jeg glemte jo at sige, at jeg har fordoblet masketallet. Så hvor jeg før havde 8 masker, der har jeg nu 16 masker. Og det skal ske igen nu, fordi nu er vi ude på 5. omgang. Og der skal vi igen strikke forreste og bagerste maskeled på alle masker. Og så ender vi med at have 32 masker. Så det er altså ret,
og ret herom bag. Og læg mærke til, at jeg bruger venstre hånds tommelfinger til at holde på masken med. Der er rigtig mange, der skriver til mig, det er svært at se nogle gange, hvad du gør, fordi du holder på maskerne med dine fingre. Og det er man nødt til, når man strikker, for ellers så ryger de der af pinden. Sådan der. Godt. Så det er altså foran og bag i. Og lad den glide af pinden herover. Bum. Foran og bag i. Og jeg bruger neglene. Og det værste, der kan ske, det er bare, når det her, det sker. Når man flækker en negl, og den er blevet så kort, at den er dårlig at strikke med. Foran og bag i. Hvis man fortsætter den her med den her type udtagninger her, så ender man jo med at have det, der hedder et pi-sjal. Altså cirkelrundt sjal. Og jeg kan huske, min mor, hun er i gamle dage, i 80'erne, der strikkede hun sådan nogle flotte, flotte due med hulmønstre i midten på den her måde her. Og kunne noget at trøste den, der kom til at snakke til hende, når hun var i gang i et mønster på pin et eller andet med 684 masker. Uha. Så, men der fortsætter man. Og det, der sker, det er ligesom, at man fordobler antallet af omgange mellem udtagningerne. Vi startede med én omgang, og så blev det til to omgange. Og lige om lidt, så skal vi have fire omgange mellem vores udtagning. Nu har jeg strikket de fire omgange og er klar til min tiende omgang. Og nu vil jeg lige vise dig, hvad jeg gør her med hullet. Og der trækker jeg bare lige garnet om på vrangsiden. Sådan her. Og så strammer jeg til. Sådan der. Så er hullet lukket, og det begynder at ligne en pandekage. Så nu er jeg bare klar til endnu en omgang med udtagninger. Og så skal jeg strikke 8 omgange ret. Og så skal jeg lukke af, og så vil jeg lige vise dig en super fin aflukning til de her pandekager her, sådan så at aflukningskanten den ikke bliver for stram. Ja, nu har jeg strikket den sidste omgang og skal til at lukke af. Noget af det, at der kan være svært, når man strikker rundt, det er, hvis den her, der viser, hvorhen jeg starter min markør her. Hvis jeg ikke havde flyttet den her nede fra herop, så kunne det være sådan lidt svært at se, hvorhen den er. Fordi den sad jo helt hernede, så kunne man være lidt i tvivl. Så jeg plejer, når jeg strikker rundt, og sådan med jævne mellemrum, lige at rykke den lidt op. Men nu fjerner jeg den fuldstændig. Sådan der. Nu skal jeg lukke af. Og for ikke at få lukket alt for stramt af, så har jeg sådan et lille tip til dig her. Så jeg gør helt almindeligt, jeg strikker en. Men hvor vi så plejer at strikke to, inden vi trækker over, der laver jeg et omslag nu og trækker over. Sådan der. Strikker en, trækker over, laver et omslag, trækker over, strikker en, trækker over, laver et omslag og trækker over. På den måde så forlænger vi. Det er jo altså ikke en elastisk aflukning det her. Det er en aflukning, hvor man ligesom går ind og forlænger. Strikker en, trækker over. Slår om og trækker over. Og det her, det gør jeg bare hele vejen rundt. Så. Og der er jo 64 masker, så der er lige lidt vej. Den her kant, den flaner og ruller lidt. Det betyder, at den egner sig ikke til hvad som helst. Men faktisk lige præcis sådan en pandekagekant her, synes jeg er helt perfekt på den her måde her, hvor jeg har lukket løst af ved ligesom at lave et omslag mellem alle længerne her. Sådan. Synes jeg selv er ret dekorativt her, at kanten den ligesom den ruller og flaner lidt, sådan så at kanten den ligesom, når man er færdig med sin pandekage, ligger sådan lidt og krøller som en rigtig pandekage. Jo. Når du har en maske tilbage, så strikker du den helt almindeligt, trækker over, giver et omslag, trækker over, og så bryder du garnet, ligesom du normalvis ville. Slip. Bup, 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 uden at klippe dit strikketøj, uden at klippe din wire over og alt det der. Sådan. Og trækker igennem. Væk med det. Sådan der. Så har du din pandekage her, og så har du selvfølgelig nogle ender, der skal hæftes. Jeg vil lige vise, hvordan at du ligesom får det her.
hvordan du får det rigtig fint. Vi kan jo se, når man kigger her, kan se det, at vores aflukning her, den ligger ligesom og ligner sådan nogle små kæder, og den kommer herover fra, og vi vil gerne have den til at fortsætte herover. Og sådan en kæde her, den går ligesom rundt om benene på den anden. Så hvis vi går her tilbage til og finder benene, dem har vi her, til den første kæde, så her der var det ene ben, og det kan nogle gange være lidt svært at komme igennem begge ben på én gang, men det kan i hvert fald gøres sådan der i et hug. Så har vi ligesom rundt om benene, og så skal vi tilbage her i vores maske og op i den, ovenfra af og ned. Sådan der. Godt. Så har vi ligesom fået udlignet hakket sig nogenlunde, og kanten er blevet pænere. Og så er det bare tilbage og hæfte enderne her. Den her pandekage her, den er jo ikke vasket nu, den er lige kommet af pindene. Det jeg gør, det er, at jeg vasker den, glatter den lidt ud, sådan med mine hænder, og så lader den bare ligge og tørre flat, hvor den er rullet ind i et håndklæde, sådan så at håndklædet er rullet. Og det gør, at kanterne ikke ruller helt så meget, men de ruller stadigvæk lidt. Jeg kan rigtig godt lide at bruge den her metode her til at strikke pandekager, og fordi det er legemad, så kan jeg også rigtig godt lide, at det er strikket lidt fast. Jeg har brugt et tykt uldgarn. Du kan også sagtens bruge noget tynd garn eller bomuld, lige præcis hvad du har lyst til. Det, der er vigtigt, det er, at du strikker fast. Så altså gå ned på en tyndere pind, end det, der er anbefalet på garnet. Og den her video her, den har jeg jo lavet i december. Og pandekagerne har været en del af Lejas kalendergaver, men du kan lave den på alle tider af året. Det behøver jo ikke at være en juleting. Og hvis du gerne vil have flere af gratis opskrifter i forhold til det her legemad her, så skal du gå over på min Instagram-profil. Fordi at derover under hashtagget strikket legemad, der deler jeg de opskrifter, jeg laver, sådan efterhånden som de kommer, til det legemad, som Leia hun får. Og der ligger allerede for eksempel opskriften på en strikket donut, der ligger opskrift på et strikket jordbær, og jeg mener måske også, der ligger opskrift på en broccoli. Det kan være lidt i tvivl om der er opskrift med på den. Men der kommer også en gulerod, og der kommer et spejlæg, der kommer lidt forskelligt, og nogle blåbær. Der kommer sådan lidt løbende, og nu her, der var det så lige pandekagerne, der er kommet ud her i december, fordi Leia var så glad for pandekager. Så, og jeg laver jo bare legemad, der passer til det, hun rigtig godt kan lide og synes er sjovt. Så ja, og hvis du har nogle idéer til legemad, man kunne strikke, som du synes, at det kan vi da ikke leve for uden en opskrift med, så skriv det endelig her under videoen. Og hvis du strikker noget af legemadet, så brug hashtag #bykolegemad over på Instagram, hvis du deler det der og tag mig, for jeg vil rigtig gerne se det. Så tusind tak, fordi du så med. Glem ikke at give den her video her en tommel op. Tryk ned på den lille røde knap hernede, hvis du har en Google-konto, fordi så abonnerer du på min kanal, og så vil du i din egen stream kunne se, når jeg kommer med en ny video. Hvis du rigtig godt kan lide at få notifikationer og bare ikke vil gå glip af mine videoer, så kan du, trykke på klokken. Der er også hernede i hjørnet. Så får du sådan en besked, når det er, jeg kommer med en ny video. Det anbefaler jeg ikke. Jeg er ikke selv super vild med at få notifikationer, men det er der nogen, der er. Der er nogen, der godt kan lide dem. Og hvis du er en af dem, så tryk endelig på klokken. Så have det rigtig godt. Vi strikkes ved. Hej, jeg hedder Charlotte K. Jeg er strikunderviser og strikdesigner. Jeg giver dig som strikker mod til at prøve nye teknikker af, så du bliver en super dygtig strikker. Lige nu der er jeg ved at gøre klar til min populære 12-ugers online medlemsklub for let øvede strikkere, der gerne vil blive endnu dygtigere. Min medlemsklub den er for dig, der kan strikke. Du er altså ikke nybegynder. Du har strikket forskellige ting. For eksempel huer, tørklæder, en sweater, måske endda noget lidt mere krævende.
Er du super avanceret strikker, så er klubben nok ikke udfordrende nok for dig. Klubben den er altså for dig, der gerne vil blive endnu dygtigere. Du drømmer om at strikke noget mere kompliceret strik. Måske et sjal fyldt med hulmønster, bluse med snoninger eller en hue med masser af norsk mønsterstrik. Det kan også være, at du har strikket en del, men aldrig rigtig arbejdet med teknikker. Det kunne være flere måder at tage ind og tage ud på. Opslag aflukninger, magic loop frem for strømpepinde eller en eller anden særlig teknik eller hjælp til at forstå engelske opskrifter. I min medlemsklub der har vi allerede arbejdet med strikkefasthed, knaphuller, kanter, basistilpasning, sweaterkonstruktioner, færrejl, opslag aflukninger, sjalskonstruktioner og meget, meget mere. Og alle de materialer de bliver også tilgængelige for dig, når klubben åbner igen. Vores fokus de kommende 12 uger bliver vante- og fingerhandskestrik. Og så dykker vi endnu en gang ned i det med strikkefastheden. Hjælp, jeg har strikket forkert. Tips til at fikse på den letteste måde. Og endnu to emner, der bestemmes i fællesskab, når vi er i gang. Undervisningen i medlemsklubben foregår dels via mail, hvor du modtager et videokompendium om emnet, og en live chat i en lukket Facebook-gruppe, hvor jeg svarer på spørgsmål. Læs mere og køb din plads for bare 275 kr. Vi strikkes ved.